Velkommen tilbage til Spinderihallerne i Vejle og til Retro Game Days og vores næste oplæg i Torken. Også til publikum her i salen, selvom man godt kan mærke, at det er ved at være lørdag eftermiddag. Men tak til jer, der også er med på streamen, og selvfølgelig jer, der er her. Peter Ravnholt er den næste gæst, og I kan se overskriften på skærmen. Det handler om teksteventyr. Skal vi ikke lige prøve, om I kan få en klapsalve op til Peter? Ja, mange tak. Jamen, det er det, der skal handle om i dag. Teksteventyr i moderne klæder. Jeg går godt nok igennem derude. Ja. Jeg hedder Peter Ravnholt. Jeg er, ligesom Kenneth, softwareudvikler. Har været det i afskyld i mange år. Og selvstændig. Og så er det en sjov situation, at jeg lavede teksteventyr spil på dansk helt tilbage i sidste 80'erne. Der udgav jeg to spil, og så udgav jeg et nyt her i 2021. Så der er sådan en vej mellem de to. Desværre kan jeg ikke fortælle en lang snak om udviklingen fra dengang til nu, hvordan jeg har gjort her alt muligt. Jeg har faktisk været væk fra spiludviklingen i cirka 30 år, men er vendt tilbage til det nu, og er gået all in på at, hvad skal man sige, genføde teksteventyrspillet. Man kan sige, det er jo ikke noget, jeg har patent på. Det er der mange, der gør derude, og der er mange, der gør det med succes. Der er en lille niche ude i spilbranchen til de tekstbaserede spil. Det kommer jeg til at fortælle lidt mere om. Så, som sagt, vi tager turen fra 80'erne og så til i dag. Lad os kigge på det. Helt tilbage i 88-89, der var jeg en 16-årig knægt, der sad på rummeret, selvfølgelig. Jeg var jo en rigtig nørd. Og der lavede jeg de her to spil til PC, Mission til Centurios og Mystique Burma, som var altså rene teksteventyrspil. De var lavet meget inspireret ud fra det her, der var et firma, der hed Infocom, som var stort i 80'erne, som lavede de her tekstbaseret spil, på engelsk selvfølgelig. Og jeg synes, der mangler noget på dansk, så jeg kastede mig ud i det og lavede det første. Det så sådan her ud. Det var Mission til Centurios. Og jeg ved ikke, om I kan læse det dernede, men altså, man er et rumskib, og vi har de her standardelementer i tekstbaseret med en beskrivelse, hvor kan man gå hen, der er nogle ting, man kan gøre noget ved, og så kørte det ellers bare derudaf. Men det hele var på dansk. Og der var en kraftig Arthur C. Clarke-inspireret handling, man skulle arbejde sig igennem. Og kort efter, året efter, så gav jeg mig kast med det her, som var Mystique Burma, som selvfølgelig var større og bedre, og lignede endnu mere de her Infocom-spil, som jeg var meget inspireret af. Men igen på dansk. Og de blev distribueret ved at uploade dem til BBS'er. Jeg var en af de første, der rodede med modems dengang før internettet. Og så bredte det sig lige så stille. Jeg har ingen tal på, hvor stor en succes det blev. Men jeg fik der breve fra mærkelige steder i løbet af de næste par år. Med folk, der havde været glade for det her spil. Blandt andet også synshandicappede, der var glade for, at endelig var det noget på dansk, som man kunne køre en skærmlæser på. Skulle man være interesseret, så kan jeg springe til side, så kan man. Så ligger de derinde. Jeg har lavet en side til jer for alle nostalgikere, hvor de her to spil, de nu kan spilles online, hvis man er interesseret i den slags. Hvis du så springer en gang til i dag, så har jeg jo så taget bolden op igen, efter at have været væk, som sagt, fra spiludviklingen i lang tid. Der var sådan en idé, der rodede mig baghovedet længe, og tænkte, de der teksteventyrspil, det kan man gøre, man kan gøre det smartere, altså med det nye, vi kan. Man kan gøre noget fedt med dem i dag. Og der var det så, at Serania kom til mig. Serania er noget, min datter navngav. Det er selve verden, det her fantasy-spil foregår i. Men der fik jeg udgivet, for et par år siden, på mobilplatformen, der kom Path of the Sign, og Den Skjulte Arv, der var en dansk udgave af det også. Dem kan man finde inde på App Store og Google Play i dag.
Og det, jeg knokler med lige nu, er en udvidet PC- og Mac-version, Path of the Sign. Der er ikke en dansk version endnu. Og den kommer jeg også til at fortælle lidt mere om, med hvordan, hvad vejen er til den, og hvad man kan tænke nyt, efter min mening. Yes. Sådan der ser mobiludgaven ud. Og sådan der ser artworket til den nye version under udvikling, med et noget mere favorit UI, men stadigvæk med teksten i centrum. Vi kommer lige tilbage til det, men lad os lige tage en retrotur. Nu snakker vi jo, nu handler det jo meget om retrospil i dag. Nu har jeg skrevet retro-eventyrspil, fordi nu er det mit primære fokus. Men hvis nu kigger lidt på, altså hvad er det, der får os til at vende tilbage til de her retrospil? Og jeg tror nok, de fleste af os kan snakke mere om, at det handler om nostalgi i hvert fald. Der er noget nostalgisk ved at komme tilbage til de spil. Og noget velkendt, og der er typisk er der også en eller anden følelse, man kan huske, man spiller det der spil, lige præcis det der spil, det gav en eller anden bestemt følelse, der er noget, vi godt kan lide at vende tilbage til, det tror jeg ikke, der er så meget mærkeligt i, men der er også noget andet, jeg tror også, at de spil, vi vender tilbage til, det er også fordi gameplay, det holder i dem, der er et eller andet i det gameplay, når vi finder de der gamle, vores gamle favorit retrospil, der var et eller andet der var værd at prøve igen, og så havde spillene dengang jo et dejligt, enkelt udtryk. Der var ganske enkelt ikke den vilde grafik på. Og nu snakker jeg både arkadespil og teksteventyrspil i særdeleshed. Men det gjorde et eller andet, fordi at med det enkelte udtryk der, så var man jo nødt til at leve sig ind i spillene. Og det er jo der, jeg mener, vi har noget vigtigt, vi skal finde ind til. Fordi vores hjerner kan noget smart, at vi fylder huller ud med hjernen. Og det vil sige, når vi ser en eller anden Lego-klods-agtig grafik, utroligt klodset, det gør ikke så meget. Det gjorde ikke så meget dengang, fordi vores hjerne fylder hullerne ud. Og jeg kan da huske, da jeg spillede også de mere grafiske spil, altså da jeg sad og spillede, Beachhead på Commodore 64. Det var ikke noget teksteventyr, det var det her, hvor man skulle kæmpe sådan et søgang, hvad hedder det, sådan 2. verdenskrig invasionskrigsslag. Men de der Lego-klods flyvemaskiner, altså jeg var der, det var lige før jeg dukkede mig. Og når man ser det i dag, så var det utroligt klodset, men jeg tror, det handler om, at vores hjerne kan det der med at fylde hullerne ud, og så kommer indlevelsen. Og det sker selvfølgelig også i dag, men der er et spændende spænd imellem, hvordan det var dengang, og hvad vi kan i dag. Her kan vi se nogle af de tekstevnelsespil, hvordan de så ud dengang. Der var nogle af dem, der var grafiske, eller med nogle meget, hvad skal vi kalde dem, rudimentære illustrationer. Der var de helt klassiske. Her har vi Zork, som er en af de store klassikere, som var ren, skriv kommandoer og se, hvad der sker, og håber på, at du gætter de rigtige kommandoer. Der er et som den her, hvor vi har mere vælg din egen vej, hvor vi tager den her choose your own adventure, eller hvad kalder vi dem dansk? Du er helten bøger, og sætter strøm til dem. Og så kommer der jo senere på en klik, også Monkey Island her. Bare lige for, det var der, vi var, ikke? I gamle dage, han har sagt. Og det, der er kendetegnet for mange af de her spil, det er jo, at når vi kigger på dem i dag, så ser det jo lidt sjovt. De er jo meget retro. Men der, det er kun noget med, at især teksteventyrspillene, synes jeg jo, at der var jo ikke noget. Der, hvis man skrælder det helt af og tager dem, så var der jo ikke noget. Man var jo nødt til at fylde alt ud. Altså, man var nødt til at bruge fantasien til at fylde de huller ud, der var. Så var der så andre ting med teksteventyrspillene, at man skulle gætte, hvad for nogle kommandoer og hvad for nogle verber, der virkede. Det var der så nogen, der syntes var fedt, og nogen, der syntes var pisseirriterende. Og jeg hørte faktisk til den sidste. Jeg synes, det var skideirriterende at gå i stå, fordi jeg ikke kunne finde ud af, hvad man nu skulle. Men lad os prøve at tage springet. Så kan vi prøve at springe kontinent. Hvor er vi så i dag? Og igen, altså, jeg fokuserer lidt på eventyrspil, men hvor er det, vi er i dag?
Jamen, så kan vi jo tage... Der er jo selvfølgelig Moores lov, den her med, at processoren de fordobler, hvor mange transistorer de har, tror jeg, der er et eller andet hvert andet år, det går stærkt, det hele bliver bedre. Og der kan vi se hukommelse og lagerplads og så videre. Vi har 3D, det, som, altså, det tager vi bare for som selvfølgelig nu. Vi har, er jo nærmest der, hvor vi har fotorealistisk grafik og så videre, symfonisk musik, og det hele er real-time. Så man kan sige, alt det, hvor man i retro-tiden skulle optimere og tænke og finde kreative veje, behøver man ikke nu, man kan det hele. Og det er jo meget godt. Desværre, så, eller desværre, der er jo så også sket den måske naturlige udvikling, at spillene er blevet en utrolig dopamin-optimeret, hvis man siger på den måde. Altså især på mobilplatformen, men det gælder faktisk lige så meget PC-platform og konsol. Altså at der sidder jo simpelthen folk i de store spilfirmaer, der er eksperter i at få det her til at virke, så vi bare synes, det er fedt at blive opslugt og bliver nærmest en lille smule afhængige af de spil, vi spiller. Og det kan man jo, fordi man har alle virkemidlerne. Fordi man har alt det hukommelse og lagerplads, man kunne drømme om. 3D-grafik og musik osv. Så det er det, man er op imod. Og så står man som sådan meget og siger, jamen tekst-eventyrspil, de er faktisk meget fede. Men så må man finde sted eller andet. Og der synes jeg jo så også, at der er en lille tendens til, at den der Moores lov, den der går bare opad, den begynder at klinge lidt af nu. Det er en ting. Men der er faktisk også, jeg synes, jeg begynder at fornemme, at der er en vis bevægelse mod de der dopaminoptimerede spil. Altså det er meget fedt, at jeg kan gå ind og hente det nyeste Steam-spil og downloade 100 kilobyte, og så har jeg, 100 gigabyte, og så har jeg kæmpe, kæmpe stort spil, vildt flot. Det er meget fedt, men der sker et eller andet, og det man kan se i spilbranchen, det er jo blandt andet, at man har det, man kalder AAA Games, som er de kæmpe store spilfirmaer, hvor produktionerne de er større end de store filmproduktioner. Og så har man Indie Games, som er den her underskov, der vokser op af selvstændige små 1-2 teammands teams, der laver spil og siger, vi vil skulle lave det her, fordi det synes vi er fedt. Og der sker noget der, hvor det hele ikke behøver at være så helt fantastisk, men hvor man fokuserer på nogle andre ting. For eksempel at have nogle rollespilselementer, atmosfære og så videre. Man kan sige, at de her ting, som er her, de her fire punkter, er jo egentlig det, som vi jagter lige meget, om det var i gamle retrodagene, eller om det er nu. Rollespilselementer finder man rigtig ofte i computerspillene. Det her med at have en karakter, man forbedrer, det her med at have nogle ting, man kan købe, sælge, bruge, kæmpe med, løse gåder med. Og selvfølgelig atmosfæren. Atmosfæren er vildt vigtig i spillene. Og mange spil markedsfører sig selv på open world, at der er en stor verden, du kan bare bevæge dig rundt i spillet, det er helt frit, og det er snyd. Men alle vil gerne have, at det virker sådan. Og så alle bruger det der ord immersive. Altså vi vil gerne have den der indlevelse, det er jo indlevelsen igen. Så det sjove er, at selvom vi er kommet til moderne tid nu, så er det mange af de samme ting, som vi gerne vil fokusere på i et spil, der skal fungere. Og især er vigtigt i sådan et adventure-spil, eller eventyrspil, som er dem, jeg fokuserer på. Hvad siger tiden? Ja, selvfølgelig går tiden alt for stærkt. Her har vi Baldur's Gate 3. Ny udgivelse, bare lige lynhurtigt. Hvor, altså, I kan ikke se detaljerne på det her, men vildt flot grafik, men faktisk kan man finde alle de der elementer. Rollespilselementer, atmosfære, open world, hele baduljen. Man kan finde det dialogbaserede, vælg din egen vej, hvad vil jeg sige nu, hvor vil jeg gå hen nu. Den har vi også med i sådan et moderne spil. Og inventory management, altså det her med, jeg har en alle mulige ting, hvad vil jeg købe, hvad vil jeg sælge, hvad vil jeg bruge, hvad vil jeg tage på. Så på den måde, så er der nogle ting, der går igen. Og hvad gør man så med teksteventyr? Hvordan kan vi gøre det moderne? Hvordan kan vi få de der to ting til at mødes? Fordi jeg kan ikke lave Baldur's Gate, men jeg kan måske lave noget andet. Det er indie. Jamen, der er faktisk noget godt ved det. Indie-spil. Dem, der går efter indie-spil. Dem, der køber indie-spil. Tænker også, ja, de forventer ikke at få Baldur's Gate 3. De forventer at få noget autentisk, måske noget lidt anderledes, måske noget skævt. Og
og vil gerne prøve de her spil. Netop fordi jeg tror, der er sådan en vis bevægelse. Man gider ikke kun de der store spil. Så det er jo den ene ting. Jeg er en indieudvikler, så der er da godt stillet. Det var da et skridt. Og så, jamen igen, altså fokusere på atmosfære, historisk og udforskning. Det tror jeg er vigtigt i sådan et spil. Hvordan kan man så opnå det? Det kan jeg prøve at vise, hvordan jeg tror, man kan. Man kan udnytte de teknologiske muligheder, men måske lige skrue lidt ned for det der dopaminræs. Altså, det behøver ikke ligne det, vi lavede i 80'erne. Det må godt se moderne ud. Men vi behøver ikke gå all in og bare hjernedødt bruge alt muligt lir. Det tager også alt for lang tid at programmere. Og så den vigtige ting, igen det der med, at hjernen, der fylder huller ud, det vi vil aktivere, det er vores fantasi i virkeligheden. Og det vil jeg egentlig, altså personligt vil jeg gerne have det tilbage i computerspillene, at vi får den der indlevelse, og vi bruger vores fantasi til at komme ind i spillene. Fordi så sker der noget, og så behøver jeg som spiludvikler jo ikke lave det hele fuldstændig eksplicit med fotorealistisk grafik og alt muligt sjov. Så lad os lige tage, hvad har jeg tilbage? Har jeg 5 minutter eller sådan noget? 15-20 minutter må jeg snakke? Ja, cirka. Det passer. Jeg har slutte af med det her Serrano-spil, jeg arbejder på. Jamen det, jeg fokuserer på, jeg står lidt dumt for det her. Sådan der. Jeg bruger du og helten-formlen, altså hvor man vælger sin vej igennem handlingen, fordi jeg tænker, det er den nemmeste, det giver et godt flow, og jeg har faktisk kørt alt igennem de valg, du kan vælge, hvor du vil gå ind, hvad du vil sige, hvad du vil gøre ved ting, hvordan du vil bruge craft og nogle ting med hinanden osv. Jeg bruger rollespilselementer, igen fordi det er, jamen det fungerer jo bare. Der er noget fedt på rollespil, hvis I spørger mig. Så bruger jeg et gradvist flow, altså det her med, i stedet for at skulle tekstbaseret spil, kan jo nemt blive tunge. Men jeg gør det, at man læser sig igennem det lille bid for bid. Man progresser, hvad hedder det på dansk. Man går frem skridtvis. Og selvfølgelig, der er selvfølgelig noget visuelt, og der er masser af musik og lyd i spillet. Fordi, hvorfor ikke? Altså, det er jo trods alt det, folk de forventer i dag. Spillet, det ser typisk skærmbilledet fra spillet, ser sådan her ud. Og her teksten er kommet i små bidder. Vi har nogle valg hernede, vi har en af karaktererne, dem får vi alle sammen illustreret med en lille avatar. Vi har et kort her, hvor vi kan holde styr på, hvor vi hen, hvor vi kan gå hen. Nogle gange så flytter valgene sig sådan der over, så vi kan vælge inde på kortet, når vi udfører skridt eller andet. Så det er jo for at takle nogle af de her udfordringer, teksteventyrspil kan have. Så vi er det på en ny måde. Det bliver nemt at læse. Det bliver nemt at holde styr på, hvor man er og hvad man gør. Og på den måde, så skulle man jo gerne bare blive slugt ind i handlingen. Her har vi noget af kampen, hvor den tager rollespilselementer ind. Der er et system, man kan... Hvis man gider, kan man gå ind i detaljerne og se, hvor meget angreb og hvor meget forsvar har jeg. Hvorfor har jeg en fordel i det her angreb? Og hvorfor kunne den der rotte undgå mit angreb? Og så videre. Og... Det var faktisk det sidste. Der er en lille bitte teaser, som jeg... Jo, jeg vil godt prøve at spille den for jer. Jeg var allerede irriteret over den her teaser, jeg har lavet, fordi der er 117 ting, der er blevet forbedret siden. Det er jo et spil, jeg arbejder på. Vi kører den lige. Der er en lille smule musik på, men... Hvad var det? Der kan I se... Kig godt efter hurtigt, så kan man se noget af det flow, og hvor man kan vælge på kortet på forskellige steder hen. Så gør vi det igen. Og hvor teksten er kommet, bare vi tager man op og slås med en tarleon, tror jeg det er. Og hvor der bliver brugt. Jeg bruger en lille smule lir, men i små afmålte doser. Og her er vi inde og... Det vil altså egentlig, hvad bærer vi på? Lad os undersøge nogle af de ting, vi har fundet. Hvad kan vi bruge dem til? Det hele det fungerer inde i valgsystemet på den måde. Og det er så set. Det er det kommende udvidede Serrano-spil. Og det er sådan set det. Så nåede det lige til tiden, tror jeg. Skulle man... vil man vide mere, så kan man snakke med mig. Jeg bliver hængende lidt nu. Og der er en adresse der, man også går ind på. Det er hjemmesiden, hvor jeg har de her spil, jeg arbejder på.
og hvor man kan læse om Serrania i PC-udgaven, der er på vej. Og der er et nyhedsbrev, man kan melde sig til, ikke mindst. Det vil jeg altså pris på, så kan jeg komme op på måske 88. Ja, men det var så det, jeg havde at sige. På før til nu, og ja, med tekstøvelsespil og Serrania. Tak for jeres tid. Tak for det, Peter. Vi holder øje med 2024 og udgivelsen af spillet. Den næste talk, det er klokken 15, og der er det adventurespillets udvikling. Og hvis du har været med os hele dagen, så får du lov til at nyde Troels Plejmer en gang til. Det var også ham, der fortalte om Space Quest lidt tidligere, men det bliver altså klokken 15. Så på gensyn der. Også til jer, hvis I har lyst til at komme tilbage.